nu skal du høre, jeg har et problem. Og det er, hver eneste gang jeg sidder og spiller computer, eller jeg laver lektier, eller noget, og jeg skal pusse næse, så er der ikke nok papir. Så jeg skal hele tiden på badeværelset eller ud i køkkenet for at hente den her skide køkkenrulle der. Og har du måske et forslag til, hvad man kunne gøre, altså så man ikke skal tage ud og rende hele tiden? Jeg tænker, at man kunne tage servietterne, og så sprede dem rundt i huset, så der er Nå ja, ja. seng, eller et skrivebord, eller du måske prøve, at du tager sådan en hjælp, eller Det gør nok en dårlig idé,